min agent, sagde, vil du lave en casting på skurken i Fast? Og så sagde jeg, nej, det sagde jeg. Okay, er det rigtigt? I denne uge bliver blockbuster-sæsonen for alvor skudt i gang med biografpremieren på Fast and Furious 9. Ja, 9! Det er 20 år siden, at den allerførste Fast and Furious-film udkom, en ganske gedigen actionfilm om hurtige biler og hårdslående helte. Siden da har serien været igennem en vild udvikling, som det vil kræve timevis at redegøre for. Men hvorom alting er, så er Fast and Furious nu en af verdens suverænt største filmfranchises. Og dens nyeste kapitel tilbyder endnu en omgang herlig, overgearet action, plus nye tilføjelser til et persongalleri, der allerede bugner af charmerende figurer. Og en af de nye figurer bliver spillet af en dansker. This is your kind of party, isn't it, Dom? Beautiful women, best cars, best everything. You know, best security too. I'm Otto, I'm your brother's partner. I Fast and Furious 9 har Tue Ersted Rasmussen en forholdsvis stor rolle som diktatorsønnen Otto, der arbejder sammen med Jacob, bror til seriens helt store hovedperson, Dominic Toretto. Been a long time, Dom. Og det er faktisk ikke første gang, at danskere har medvirket i Fast and Furious. Både Tue Lindhardt og Kim Koll slog gækken løs i Fast and Furious nummer 6. Men Rasmussen har en langt større rolle, end de to havde, og så kan Rasmussen også blære sig med at spille den nok største danske Otto i filmhistorien siden Næsehornet. Jeg tænker, altså det er jo et spørgsmål, du 100% er blevet stillet så mange gange. Det gør jeg. Det virker jo så stort jo, at du jo, du kommer jo her fra lille Danmark, ikke? Og med i en af de største franchises i filmhistorien. Mm. Og det er jo det der med, at man sidder og tænker sådan, hvor er den overgang? Hvordan kan det være, at du kommer her fra sygeplejeskolen? Brilliant. Og så lige pludselig med i Fast and Furious med Vin Diesel og Charlize Theron. Ja, jamen det virker jo også, når man sætter det sådan op, så virker det jo også ret utroværdigt, eller ret langt ude. Men jeg har gået efter det i nogle år. Ja. Jeg har prøvet aktivt i nogle år at få mig en karriere i udlandet. Så jeg har en agent, som har sendt mig de her self-tapes. Det er ligesom skuespillernes måde at lave jobansøgninger på. Det er, du får tilsendt 3 bidder fra den film, du nu skal caste på. Så laver du selv en analyse af det, tænker, hvordan vil jeg spille det, filmer det, klipper det, sender det afsted. Mm. Det er sådan, vi laver jobansøgninger. Og der, dem har jeg lavet, jeg tror det er 8 år siden, at jeg fik en agent i England. Og så har jeg i 8 år prøvet. Mens jeg har lavet så, før jeg lavede Sunday. Ja, jeg har fået en kæreste. Nej. Hej, Simon. Simon. We work together. He's a team. Okay, let's get him out. Før jeg lavede sygeplejeskolen, der prøvede jeg også i udlandet. Var tæt på nogle gange. Ja. Men landede aldrig rollen. Og så var jeg i Budapest og filmede en dansk tv-serie for 2 år siden der, hvor jeg så fik en mail fra min agent, der sagde, vil du lave en casting på skurken i Fast? Og så sagde jeg, nej. Det sagde jeg. Okay, er det rigtigt? No, fordi okay. Jeg tænkte, ja, det tager noget tid at lave sådan en bånd. Man skal jo lære teksten, man skal finde ud af sin vej, hvordan man vil lave den, og så skal man filme og klippe og sende afsted. Så det tager noget tid og noget arbejde. Jeg tænkte, det her det er jo en Hail Mary. Der er ingen chance for noget sted i verden, at de vælger mig. Nej. Men hun insisterede, og jeg tænkte, okay, så må jeg også give et ordentligt bud på den. Og så lavede jeg et ordentligt sving på den bold. Altså, jeg tænkte, da jeg lavede det, tænkte jeg, der er jo ingen chance. Men så de næste dage gik jeg alligevel og tænkte, det er jo fandme godt bånd, jeg fik sendt afsted, synes jeg. Ja. Hvem ved, og sådan noget. Og så gik der cirka 3-4 uger, og så var jeg faktisk til Ole Bornedals 50-års fødselsdag, da jeg så fik en mail, hvor der stod, hej Tue, vi vil bare høre, kan du skyde med maskingevær? Eller så skrev jeg, ja, det kan jeg. Det kan jeg godt. Altså, hvis I på nogen måde er interesseret i at hyre mig, så kan jeg alting. Ja, ja. Så kunne jeg tage afsted der for cirka 1,5-2 år siden til London i første omgang og filme, ja, 3 måneder. Og så er det bare kørt derudaf, altså. Ja, det var intenst, mens det kørte. Jamen, det er vildt, og jeg tænker også, altså, fordi at, altså, tit, når der så er dansker med i sådan nogle film, så blæser man det lidt op og siger, at de har sådan en stor rolle, men det har du jo reelt. Altså, du er jo en af de største villains i den her film, og du indgår i helt mange scener, du får lov til at spille over for nærmest alle de store stjerner, der er med i den, og jeg synes jo også, det er lidt sjovt, fordi nu Justin Lin er jo så tilbage bag kameraet på den her, og jeg mødte ham for nogle år siden, hvor jeg tydede ham om Star Trek Beyond, som jo han så lavede imellem de her film. Men han har jo tydeligvis et eller andet for danskere, kunne jeg godt for dem, fordi altså Tue Lindhardt og Kim Koll, der også var med i 6'eren. Ja. Kim Koll, han har også brugt i Star Trek, jeg ved ikke om, er det bare helt fortænkt, eller har du på nogen måde talt med ham om, er der et eller andet, han sætter pris på ved danskere? Jeg tror godt, han kan lide danskere, han er en ret teknisk fyr.
Ja. Justin, han er meget bevidst om, hvad han vil have, og hvad der skal til for at få det udført. Og jeg tror, at mange danskere er ret teknisk dygtige, vi er veluddannede. Vi er vant til en ret flad ledelsesstruktur, som betyder, at vi også byder ind. Nu lukker jeg bare noget ud, fordi jeg kan ikke sige, hvad han tænker, men jeg tror, at han har sat pris på at arbejde med Ture, og jeg tror, at han har sat pris på arbejde med Kim og med mig, og jeg satte i hvert fald stor pris på arbejdet med ham, og om Ture ligesom har banet vejen for, at jeg kunne komme dertil, det skal jeg ikke kunne sige. Det kan da godt være, at han har haft positive erfaringer med Ture, det er jeg sikker på, han har, så det kan da godt være, at det er det, der har ledt til, at jeg så også fik chancen. Han er i hvert fald ikke blevet skræmt væk af de tidligere danskere. Det ser jeg ikke ud til det. Det ser jeg ikke ud til det. Altså nu fik jeg jo lige fortalt indledningsvis, at jeg er ret stor fan af de her film. Altså jeg ved jo godt, det er jo ikke Shakespeare eller høj kunst, men det er jo virkelig, virkelig, virkelig suveræn underholdning, synes jeg selv. Og jeg synes jo også bare, at det, der er ret fantastisk ved dem, det er, at de virkelig formår, og det er en virkelig svær balancegang, det der mellem sådan det gakkede og omfavner, hvor gakket og overdrevet det er, men samtidig lige præcis har patos og seriøsitet nok til, at man godt kan lide de her karakterer, og faktisk holder af dem midt i alt det her buller og raballer. Men er det også svært som skuespiller, det der med at skulle balancere på det knivsæg mellem sådan at være sådan lidt over the top bad guy, men ikke gå så meget over i den grøft, at det sådan bliver karikeret og forfjollet? Det er ret præcist, det du siger, fordi at man skal jo vide, hvor meget skal jeg fylde? Ja. Hvad skal jeg gå ind og dække af her? Hvad er mit ansvar her? Og Otto, som jeg spiller, han forsvinder, hvis ikke han er noget. But you know my dad, he's a dictator. So we're not talking regular people, Richie. No. Everything you see here, I own. These girls, if you want to meet one of them, maybe two, maybe three, just let me know. They're on the payroll. I have a bum-ass dental plan, too. Where's Jacob? He's inside. Altså, det er jo en diktatorsøn, han er rigmand, han er en flamboyant type, han har ejet slot, hvor han hyrer 400 modeller kun i hvidt tøj. Så er man jo en type, så hvis ikke jeg gør det troværdigt, hvis ikke jeg spiller ham med en vis panache, så vil man ikke tro på det. Og samtidig, som du siger, så er der jo the flip side til den mønt, det er jo, at når du laver et stort sving på en karakter, hvis du går ud og spiller ham stort og gør noget, frem for bare at holde den hernede, så hver gang du rammer ved siden af, hver gang en af dine toner lyder falsk, så bliver det meget, meget tydeligt for alle og enhver i salen, at den sad ikke lige som den skulle. Så derfor så skal man helt klart finde en balance, hvor man fortæller måske lidt mere, end man ville skulle i andre karakterer, men samtidig må det ikke blive så stort, at det bliver enten utroværdigt, eller at det stjæler fra scenen, eller at det ødelægger indholdet i den, eller sådan. Så det, der er en balancegang der, man skal finde. Og den tror jeg først rigtig, jeg fandt. Vi lavede en scene op ved hans slot, Otto slot, med alle modellerne og alt det der. Det er der, hvor du møder Vin Diesel. Ja, der var jeg møder Vin. Og lige efter den, der står Vin og John over for hinanden med to pistoler. Ikke? Og den scene, da vi skulle op og lave den, der kan jeg huske, at jeg havde gået og tænkt, kom så. For jeg havde været derovre i 3 uger, og jeg havde knoklet, men jeg følte ikke, at jeg havde vist mit værd. Jeg følte ikke, at jeg havde earned my wings, eller hvad de kalder det i USA. Ikke? Altså, jeg skulle ligesom ind og vise, at jeg er sgu fed nok til at være her, følte jeg. Og så havde jeg gået herhjemme i nogle uger og havde pumpet mig op. Jeg havde haft et par ugers fri, og jeg havde tænkt, nu skal jeg satme vise dem. Jeg kan godt det her, jeg kan godt. Og så kom jeg over og skulle lave den her scene, og jeg var bare så højspændt, da jeg skulle ind og lave den. Ikke? Og Vin og John, de ankommer på set, og vi skal op og lave den. Og så kan jeg huske, at vi skulle ind og lave den her scene, jeg gik så meget amok. Altså, jeg gik alt for meget amok. jeg gik helt op i snotten på Vin og var sådan op til ham. Og, hvis ikke i Fast and Furious, hvad så? Det var det, jeg tænkte. Jeg tænkte også, nu skal jeg skal vise Ottos værd nu, hans størrelse nu. Og så gjorde jeg det, og så halvvejs igennem min lille monolog der, så satte Vin sig ned. Og så tænkte jeg, satan altså. Men så mens jeg spillede videre, så pludselig begyndte han at kigge op lidt på mig og sidde lidt sådan her, lige nedgivet lidt til mig. Så tænkte jeg, okay, måske er vi på rette spor her. Og så da jeg ligesom var færdig med min scene, og lige går ud, så siger han, welcome to the fucking set, Otto! Yeah, man! Og så var han op og sådan, ja, yeah, sådan der altså. Og så derefter, så kunne jeg ligesom mærke, der havde vist et eller andet, og Vin begyndte virkelig at tage sig rigtig godt af mig. Han var skidesød. Han var over på et tidspunkt, havde en replik, jeg havde svært ved, hvordan jeg skulle få leveret, og så sagde han, say whatever you want, man. It's your part. Man, we chose you. Do you. Du ved, sådan, og når man står der og får det fra sådan en mand, så tænker man, okay, jeg kan godt. Ja. Jeg er okay her. Ja. Mit arbejde er på niveau, og jeg skal ikke gå her og gemme mig selv. Jeg skal komme ud, og så skal jeg vise min karakter. Ja. Men det tog noget tid, før jeg følte, jeg var der. Ja, det kan også godt forestille mig hele maskineriet med, hvor meget større det er jo, end det er selvfølgelig på. Altså, der var flere folk i Fast and the Furious' make-up-vogn, end der var på hele holdet på Sunday. Ej, hvor det vildt, mand. Ja. Og det er jo sjovt at prøve at være på sådan et stort sæt, men jeg tror, det centrale, det fede at opdage, det er, at når man så kommer derind, man har lavet sin prøve, man kommer tilbage, tøjet sidder,
Alt er klar, og du skal ind og arbejde. Om du så står med Bodil Jørgensen, eller om du står med Charlize Theron, det er sådan set det samme. Ja. De er begge to ekstremt dygtige skuespillere, ja. Og om du står derovre for de spillere, så er det gå ind og levere noget ordentligt. Ja. Og være en god medspiller, være lyttende, være til stede, være responsiv, jamen det reagerer alle godt på. Ja. Ej, nu får jeg helt lyst til at starte en kampagne med at få Bodil Jørgensen med i den næste dansker, ikke? Altså, hvis vi... Hey, yes. Du er så pisseirriterende og grov, men jeg er så ked af at snakke med dig, du... Get down! Jeg bliver nødt til at høre om den kære John også, fordi ham, du er jo direkte sådan bad guy sammen med ham, og han er også vildt karismatisk. Hvordan var han? Fantastisk. Ja. Altså, han er en til en, som man forestiller sig, han er. Og, jeg var så heldig, at jeg fandt ud af, at John, han lærte jo sig selv at tale kinesisk. Nå ja, han kan tale mandarin, ja. Det kan han, ja. Mandarin lige præcis. Men en af de ting, han var ved at lære sig selv, da jeg spillede med ham, det var at spille blues på klaver. Og jeg kan spille klaver. Så i alle pauserne, mens vi filmede, så kørte vi i bil over til hans trailer, så sad vi og jammede ind i traileren, og jeg lærte ham nogle licks og sådan noget der. Og så kunne vi køre tilbage og filme videre. Ja. Så vi havde det virkelig skønt sammen. Det havde jeg med alle sammen, vil jeg sige. Det var virkelig skønne folk at arbejde med. Ja, det må også være sjovt, det med, så går man fra traileren med hygge, og man spiller klaver sammen, så går man på sættet og så er man tøff. Ja. Ja, lige præcis. Ja. Tell me you're not thinking what I think you're thinking. There's no bridge! Oh, hell no.